gesummen. Komm, klapper euer Tunnel. Oder weiß ich, wie es lässt. Komm, klapper euer Tunnel. Ich sag, okay, ich habe euch gesagt, das war erst det her. Det her, det er min hudfølelse, jeg vil gerne om det for det. For jeg kan ikke finde på noget andet til det her. Det er det bedste, jeg kan finde til. For jeg prøver at lave nogle gode videoer, altså. Bare svært at lave dem med. Jeg kan ikke lige være med dem nu. Jeg ser Armin hver dag. Tak Armin for de her videoer. Faktisk. Ja, alle dine videoer. Jeg skal lave. Bare Abdullah. 2. En skill. Det var en vilje skill, altså. Altså, en dag, jeg kommer til at blive en stjerne. Jeg skal lave filmer og det hele. Altså, ja. Altså, jeg er lidt god til dans. Ja, så kan I se. Men jeg kan også finde ud af at snakke tysk, spansk, fransk. Og i dag gik jeg til McDonald's og fik en fiskeburger med Happy Meal. Og det smagte fandme godt. Det var den bedste ting, jeg smagte aldrig i mit liv. Altså. Næste gang så skal jeg købe McBurger og med nuggets. Jeg skal købe cheeseburger med fiskeburger. Og den kommer til at smage godt. Okay, altså peace. Og vi ses til den næste video. Altså, vi ses.